drøm om at blive professionel fodboldspiller. Yeah. Og jeg kom i skole en dag, og så sagde jeg, hey, vil du spille fodbold i frikvarteret? Jeg svarede ja, for jeg vil gerne være en professionel fodboldspiller. Spiller. Være professionel fodboldspiller. Yeah. Jorden. Vil jeg være professionel fodboldspiller? Yeah. Fodboldspiller. Ja. Jeg vil være professionel fodboldspiller. Hvor vi går i 2-3. Og vi går i 2-3. Vi scorer 3.000 mål. 3.000 mål. 3.000 mål. Ja. Det var 3.000. Vi skulle ud og lege i frikvarteret. Men Horse, hvem var det, der spurgte mig, om han må være med? Hej, jeg hedder Luca. Jeg kan godt være med til at spille fodbold. Men du er god til fodbold? Ja. Så må du gerne være med til fodbold. Jeg er professionel fodboldspiller. Det gik godt i frikvarteret. Jeg scorede 2 mål. Timerne er færdige, og jeg skal hjem og spille fodbold. Jeg blev professionel fodboldspiller. Ja. Nu rejser jeg til USA for at tage på ferie. Tog hjem til Danmark, og nu er jeg 40 år, og nu er jeg stoppet til fodbold. Ja. Jeg er professionel fodboldspiller.